simpelthen ikke noget bedre end en ny jingle i Eurosong TV. For det betyder, at vi nu går en ny sæson i møde. Et nyt kalenderår er skudt i gang. 2015. Ja. Masser af dejlige programmer ligger foran os, Carsten. Ja, det bliver skønt. Og, ja, velkommen tilbage, skal vi også sige. Ja, og glædelig jul og godt nytår til dem, der vil tage imod sådan noget. Mm. Det betyder, er det 9. sæson eller sådan noget, 8. sæson, vi kører på? Det er temmelig mange udsendelser, vi har lavet efterhånden. Ja, og her, i 2015 skal vi heller ikke snydes for. Nej, det skal vi ikke. Fantastisk. Ja. Og, et spændende program. Det er et rigtig spændende program, fordi vi er tilbage i sædvanlig forårsmode, hvor vi skal lytte til en hel masse dugfriske sange, som netop er sluppet løs rundt omkring i Europa. De får et program med på vejen fra os to. Og så skal vi også kigge lidt ind af mod det danske Melodi Grand Prix, som jo snart løber stablen for Aalborg. Mm. Og sangene er frikivet, og deltagerne. Det bliver skønt program her. Til. Og så skal vi også lige have en lille lodtrækning med i ærmet. Også landene i semifinalerne til Eurovision er blevet fordelt. Mm. Men mere om det senere.